Hvorfor bliver liget af pigen taget ud af graven igen og igen? Forsvinder kære venner i dag vi. Jeg har bragt dommen over en sådan pige for dig. Fra hvis grav hans lig er et par timer væk forsvandt kort efter, og da hun var i hendes grav, hvad hvis mærkelige dyr blev set? Hvilken forbrydelse begik pigen, at hans lig skulle tages ud af graven? I oldtiden var der en købmand, da han var meget rig og en stor forretningsmand i byen. Mange af hans paladser var den købmands slaver og tjenere. Han havde frugtplantager, hvis handel han solgte langt væk. Den handlende plejede at strejfe langt væk. Han havde kun en datter, hvis navn var Noria. Han gav Tajir hendes navn. Det blev holdt med stor kærlighed, fordi det var vores ægteskab. Pigen blev født flere år senere. Købmanden elskede sin datter meget højt. Derfor er han nødt til at opfylde alle hendes krav. Den handlendes hustru anså det også for sin pligt, at hun elskede sin datter umådeligt, og begge dele af hendes liv var i hendes datter. Dette var grunden det i så megen forkælelse, komfort og rigdom, Noria han voksede op og blev efterhånden stædig, og hun var ved at blive stolt af sine forældre. Da han så denne kærlighed, opstod der en mærkelig selvfølelse i ham. Hver gang Noria blev arrogant, hans hals rager stolt og arrogant frem. Folk, der går med høj stemme, kan ikke lide hende meget, fordi Noria han ofte var i det ene eller det andet hjørne, at blive vred over noget og straffe forbipasserende. Jeg var ikke engang bange for ham med hende. Der var en styrke af tjenere, der var der til Tajir plejede at følge sin datters ordre. Jeg betragtede livet så meget kært for mig. Det er derfor, hver gang Noria han går ud af huset, hende med mange muhafis. Vagterne var til stede sådan. En dag, Noria han gik ofte på markedet, besøger markedet med mine venner. Selv i dag var hun på markedet med sine ansatte. Hun gik en tur, og pludselig så hun en gammel mand foran sig, så personen kiggede på ham. Noria han var meget ked af hans stil, for hun var meget smuk og stolt af sin skønhed. Han var meget stolt af Noria, hans værge at kalde den gamle nærmere. Han beordrede og sagde, hvordan vover du så du mig sådan her? Jeg ved ikke, hvem jeg er for Noria på denne måde. Da han blev spurgt, sagde den gamle mand, jeg så det, hvis du ikke engang lader mig se dig. Hvordan kan jeg så se dig? Jeg kan helt sikkert fortælle dig noget, datter. Datterens ord er kommet fra den gamle mands mund. Da han hørte dette, steg Norias vrede yderligere. Sagde hun vredt, det var det, du ville sige, at jeg lyver. Noria hans vrede. Hans beskytter avancerede på ordene fuld af. Og så beordrede Noria han, denne gamle mand, lær ham sådan en lektie, at han husker, at han kig heller ikke på mig. Du skal komme foran mig og sige dette, Noria. Råb, og gik videre med dominans, mens Muhafis slog den gamle mand slemt. Lige, der kom den gamle mands søn dertil. Han så sin fars tilstand, og han kom i et skænderi med vagten og sagde, du er trods alt, hvorfor dræber du min far? Du ved ikke, at han er fattig og blind. Den handler om den gamle mands søn, hvis navn var Umar. Da vagten hørte dette, sagde vi følger ordre. Vi er slaver. Noria han gav denne ordre. Det var det, og vi kan ikke ignorere det, sagde Omar. Jeg spurgte, hvem er denne Noria han? Er det den samme pige, som er meget indbilsk og stolt, og hvem hun er stolt af sin skønhed, der har tiltrukket alle i byen? Den andens liv er blevet gjort surt. Vagten svarede, ja, det er ham. Jeg er selv meget træt af dens undertrykkelse og grusomheder. Hun skælder ud og slår nogen uden grund og fyrer ham fra sit arbejde. Det er derfor, hans far elsker ham meget. Hun ignorerede ikke nogen af hans ord, og det fik Noria han til. At sige dette har skabt denne stolthed i mig. Vagten stod der og undskyldte til den gamle mand. Omar blev ved med at tænke i noget tid, og jeg blev ved med at kigge i samme retning som Noria han. Og hendes vagter var lamslået over denne handling fra Noria han. Efter dette besluttede Umar, at han ville giftes med Noria han. Han vil helt sikkert lære ham en lektie,
og han vil blive straffet for sin arrogance. Han vil helt sikkert give det til ham, fordi Nur-Jahan havde givet ham det. Han havde behandlet sin far meget dårligt. Umars hjerte blev gennemboret af hans. Jeg hentede min far derfra og bragte ham hjem. 4:00 og 1 og fyr. Omars stakkels far begyndte at smøre salve på hans sår, og han var gammel og led af sine sår, var ude af stand til at gøre det, mens Umar hele tiden prøvede det. Efter 2-3 dage havde jeg travlt med sygeplejen. Den gamle mands tilstand var allerede blevet bedre, og nu havde han det bedre i dag. Omar kom hjem. Han havde troet, at Nur-Jahans, hvad har han at gøre med Umar fra hans hjem, kommer direkte ud til Nur-Jahans paladslignende hus. På det tidspunkt nåede aftenmørket var allerede begyndt, og et sted i paladset, et sted i fakler brændte. Han gik direkte mod Nur-Jahans værelse. Værelset havde alt nødvendigt, og der var mange luksuriøse og dyrebare ting der. At se, hvem Umar blev overrasket på det tidspunkt. Nur-Jahan hvilede på sin seng, men hun var stadig vågen bag gardinet. Nur-Jahan begyndte at se på ham, der gemte sig bag ham. Hun var iført en lyserød kjole, og hun så meget smuk ud. Umar så på hende. Han forblev tavs, men så da han huskede sit formål, da han kom, rykkede han frem, så pludselig Nur-Jahan. En slange bed ham. Umar så alt dette, og derfra forlod han Nur-Jahans hus. Efter dette strejfede Umar planløst rundt på gaderne. Han blev ved med at strejfe rundt og vendte så tilbage til sit hjem om natten, hvor hans gamle far venter på ham. Faderen spurgte bekymret, hvor blev du af? Du ved, at jeg også holder af dig. Det gør jeg efter at have hørt min gamle far sige dette. Umar blev flov og begyndte at sige, Baba Jan. Jeg gik bare rundt i byen. Undskyld. Jeg vil passe på i fremtiden. Da Umar talte høfligt, hans far nikkede med hovedet og gik med til, hvad han sagde. Og Umar. Næste dag gik jeg ind i værelset. Hele byen vågnede op til en ny. Den gamle købmand og hans kone blev dommedagsvidner. Konen fandt ud af, at Nur-Jahan sov i sin seng, men Nur-Jahans særlige medarbejder blev fundet død, gav denne nyhed til Tajir, og ved at høre denne Tajir. Han begyndte at græde højt og bankede hovedet mod væggen. Han begyndte at begå selvmord, da han hørte nyheden om sin datters død, Tajir og hans kone. De blev begge druknet i dyb sorg og begyndte at græde. Løb mod Nur-Jahans værelse, hvor sengen, men liget af Nur-Jahan lå tæt på hendes krop. Alt hans blod var blevet blåt, og han var bevidstløs. Og Tajir lå livløs på sengen, ved at ringe til de store læger og læger. Nur-Jahan blev undersøgt, men dette var sandheden, at Nur-Jahan havde forladt denne verden. Tajir og hans kone kan ikke tolerere denne sandhed, var ude af stand til at sørge i Tajirs hus, og stilheden, der følger efter døden, det var spredt over hele huset. Tajir og hans kone var druknet i sorg. Tajir havde dagen efter blev datteren sendt til byens største, og han blev begravet på en dyr kirkegård. Det var ekstremt vanskeligt for den handlende at begrave sin datter på denne måde. Der var fysisk smerte, men det var på grund af Allahs vilje. Han bøjede hovedet fremad, men stadig sit hjerte havde hverken tålmodighed eller lykke. Efter at have begravet Nur-Jah, forblev Tajir tavs i lang tid, sad i spidsen af sin grav og så kom grædende hjem og lås dig selv inde på dit værelse. Gaia Nur-Jahan var hans eneste barn, og nu, hun var gået under jorden den nat. Det var meget tungt for Tajir, men ingen var ligeglade. Jeg vidste, hvilken ny undergang næste morgen ville bringe. Næste morgen kommer, når Tajir er på sit værelse. Hans hoved var meget ømt af at være vågen hele natten. Jeg havde stærke smerter, og mit hjerte var fyldt med sorg. Så kom en af hans vagter og sagde, Sheikh, du ved det, når jeg tager til Nur-Jahan om morgenen. Da jeg gik for at ofre blomster på min kones grav, inden jeg så en mærkelig scene. Vagtens tone var fyldt med frygt. Da den handlende hørte dette, spurgte han, hvad der skete og hvordan. Fortæl mig scenen hurtigt, ellers synker mit hjerte
på ordre fra den handlende, vil vagterne være i frygt. Han så på ham med tårerfulde øjne og sagde, "O sheik, da jeg gik der for at tilbyde blomster, så jeg det, konens grav var brudt, og kisten manglede. Der var mange giftige slanger og skorpioner inde i graven, som ville hæve deres hætter en gang imellem. Da han hørte dette, gled jorden under Tajirs fødder. Hun gled, og han rejste sig pludselig. Han tog fat i vagtens krave og sagde, at dette er dig. Har du nogen idé om, hvad fanden du taler om? Er det det, du siger om min datter?" Da han hørte den handlendes ord, sagde vagten, "Jeg siger sandheden. Jeg løj ikke for dig, kom med mig og se selv." Lad sandheden være kendt om denne udtalelse fra Muhafiz. Da forretningsmanden hørte dette, mistede han straks kontrollen og begyndte at skrige. Jeg forlod huset og gik direkte til kirkegården. Han gik derhen og fortalte hende dette. Det blev bekræftet, at dette faktisk var Nur Jahans grav. Den var brækket, og hans døde krop var inde i den. Der var ingen giftige slanger inde i graven, og forretningsmanden brød ud i gråd efter at have set skorpioner strejfe rundt. Han begyndte at græde og sagde, "Åh, Allah, hvad er det her? Dette er straf for min forbrydelse. Hvor blev min datter af? Hvem tog min datters døde lig? Han stjal den. Trods alt, hvem er denne uheldige forretningsmand?" Han sad der og græd, og tårerne fortsatte med at falde. Jeg beholdt det, men han forstod det ikke, at efter alt hvem, der har gjort alt dette, så kun Tajir. Han fortalte muhafizerne, at han var hele byens vagt. Søg hvert hjørne og find ud af, at Nur. Hvor er det døde lig blevet ført til moskéer? Jeg burde få meddelelsen lavet, og hver spørg den person, der går, angående ordre fra den erhvervsdrivende. Ifølge Muhafiz, hver person i byen. Undersøgelsen blev annonceret i moskéer, og til alle om Nur-Jah, der blev søgt efter oplysninger, men ingen kendte til det. Ingen vidste noget om Nur-Jah. Jeg havde ikke set liget, og ingen havde taget det væk. Jeg så denne ting, og forretningsmanden var meget overrasket, og han var bekymret for, om nogen herfra kunne sige Nur Jahan. Da han bar liget, var der nogen, der så ham. Men hvem var den person, og hvor tog de liget hen? Ingen vidste noget om det. Tajir annoncerede også en kæmpe belønning, fordi han ville have sin datter, så liget af den anden person kan findes hurtigst muligt, da Umar bar liget af Nur. Jahan mod Han så, at der var blokader overalt, og alle forbipasserende bliver afhørt. Så Umar blev lidt ked af det, men så pludselig tænkte han på et sted, hvor ingen andre kunne gå til dette sted, undtagen ham. Umar opdagede det, da han studerede magi. Han lærte arbejdet og sad der og implementerede det. Det er derfor, Umar plejede at gøre dette med Nur Jahan. Han gik direkte til stedet og smed hende på gulvet. På det tidspunkt fik Nur Jahan ham til at lægge sig i hvidt tøj. Han havde den på, og efter at have set den, var der en følelse i Umars hjerte. Mærkelige følelser begyndte at opstå i Nur Jahans hjerte. Han havde bragt liget dertil, men nu forstod han det. Han kunne ikke forstå, hvad han nu skulle gøre. Om natten kom Umar ind på Nur Jahans værelse. Gennem en magisk handling forvandlede han Nur Jahans krop til en menneskekrop. Kroppen var fyldt med slangegift, som Nur Jahan var gået bort. Det var bare, der var en magisk praksis, og Umar fik at vide om det. Ingen andre end Umar vidste, at han havde. Efter at have afsluttet arbejdet, tog han derfra ville lære Nur Jahan en lektie. Og der var ingen bedre måde, end at da Nur Jahan blev begravet, døde Umar om natten. De tog ham ud af graven og førte ham ud af byen. Umar straffede kun Nur Jahan for hendes arrogance. Så han gjorde alt dette. Senere bragte han på magisk vis Nur Jahans krop til hende, eliminerede giften fra kroppen og i nogen tid. Herefter begyndte Nur Jahan at genvinde sin bevidsthed. Jeg holdt mit ømme hoved, sagde jeg, hvor er jeg? Hvilket sted er dette? Så Nur Jahans, han kiggede vredt på Umar og sagde, han så på hende og sagde, hvem er du, Nur Jahans kone?
Der var stadig en vis arrogance synlig i hans tonefald. Jeg var bekymret for, hvor han var, men med ham, han huskede ikke noget, der skete. Så Umar sagde, du er nu i min varetægt, og nu, hvornår jeg vil have, at du bliver her indtil Danora. Han hørte dette, fortalte han, vredt til Omar. Hun stirrede og sagde, ved du ikke, at hvem er jeg, og hvem er min far? Umar reagerede på denne arrogante holdning fra Nur Jahan. Jeg svarede, jeg ved godt, at hvem er du, og hvem er din far undtagen dig. Jeg ved ikke, hvad jeg gjorde ved dig. Jeg har gjort alt for din far. Nu er du en. Det må være et lig, som han leder efter i hele byen. Han strejfer galt rundt efter at have hørt dette fra Omar. Jorden gled under. Nurias fødder, sagde hun. Hvad siger du? Hvordan er det muligt? Jeg er i live, men min far slog mig ihjel. Hvordan kunne han tro på, hvad Nur Jahan sagde? Da han hørte dette, lå Umar og sagde, jeg troede, du var død for 2 dage siden. Jeg havde dræbt dig og så tage dit lig op af graven og bringe det hertil. Jeg har opnået alt dette gennem en magisk handling. Det er muligt, at du ikke vidste, at jeg. Hvordan kan jeg dræbe dig med en magisk gift? Og så bragte dit lig hertil. Nu vil jeg bringe dig tilbage til livet. Når jeg er overrasket over at høre dette fra Ur. Hun blev ved med at kigge på ham og sagde, at du er sådan. Jeg kan ikke gøre det. Hvordan kan jeg dø? Jeg er stadig ung, og jeg vil gerne holde mig i live. Der er helt sikkert noget galt med dig. Din løgner. Nur Jahan taler om. Omars sag nægtede og lyttede slet ikke til ham. Jeg troede ikke på det, selvom Umar fortalte sandheden. Nur Jahan kendte ikke sagen dengang. Nur Jahan, hun begyndte at fortælle Umar, at du skal gøre alt det her med mig. Hvem gav dig ret til at gøre dette? Ja, dræb mig sådan her, og så bring mig tilbage til livet. Slip mig fri, du som holder mig fanget. Tag mig hurtigt hjem igen. Nur Jahans forældre må være bekymrede, sagde Umar til ham i en vred tone. Jeg svarede på din stolthed og arrogance. For at afslutte dette, har jeg delt dette med dig. Jeg har gjort alt, og nu vil du se, indtil din arrogance slutter ikke her. Umar sagde, at hun ikke kan gå nogen steder, og gik derfra. Han tog dertil, mens Nur Jahan sad fængslet der. Nur Jahan forsøgte hårdt at flygte derfra, men han kunne ikke finde en vej. Der var hverken et vindue eller et roshan. Dan var kun en dør, og deraf Umar. Jeg var allerede gået. Der var ingen tegn til, at døren åbnede. Nur Jahan råbte også om hjælp. Hun begyndte at skrige, men fra ingen steder hørte hun. Der kom ingen hjælp til ham om dette sted. Jeg anede ikke, hvor det var, og hvad er det for et sted. Han sidder der og fortæller sine forældre. Hun blev ved med at huske og græde i sit palads. Da han tænkte på luksus, indså han, hvor meget han har mistet med alderen. Jeg ventede på, at hun skulle komme tilbage, hvornår han ville komme og befri hende fra dette fængsel. Men Umar havde ingen sådan intention. Nur Jahan på jagt efter Taye i byen. Folk var spredt ud. Taye havde annonceret en stor belønning. Beløbet blev offentliggjort, men indtil nu ingen ved noget om Nur Jahan. En dag kom Umar til Nur Jahan, og han sagde, at din far er dårlig for dig. Jeg har ledt efter dig hele tiden, men jeg fortæller dig, hvornår jeg kan ikke løslade dig herfra før du. Jeg vil ikke undskylde over for min far, Omars tale. Da Nur Jahan hørte dette, havde han intet andet valg end at se på ham, og sagde, hvorfor skulle jeg tale med din far? Jeg er ked af. Hvad har jeg gjort? Nur Jahan blev træt og sagde, og Umar begyndte at sige dette. Så det er din stolthed og arrogance. På grund af denne holdning dræbte du min far. Han straffede ham uden grund og sendte ham til sin vagt. Slå min far i den smerte og lidelse, så du skulle blive i flere dage. Du bliver nødt til at undskylde over for min far eller også dig. Enhver ville blive fængslet her resten af deres liv. Jeg kan ikke finde ud af noget om dig, for nu ved du, hvem jeg er. Hvad kan jeg ellers gøre ved dette spørgsmål om alder? Et gys løb ned af Nur Jahans ryggrad.
Hun gik og blev ved med at kigge på ham. Noor. Jahan var en. Hun var en pompøs og arrogant pige og kunne ikke lide nogen anden pige. Jeg ønskede ikke at bøje mig for Umar i Surat, men uanset omstændighederne var de alle til Umars fordel. Det var derfor, Noor Jahan ville overtale ham. Hun begyndte at sige, jeg beder dig frigive mig venligst herfra. Jeg vil gå herfra og fra din far. Jeg vil bare undskylde en gang. Lad mig gå herfra. Giv slip, sagde Noor Jahan til Umar, mens han græd. Omar svarede på anmodningen. Nej, ikke nu. Jeg kender dig meget godt. Du har stadig ikke forstået. Det er bare på tide. Spred dine hænder foran mig for at bruge tid som denne. Jeg ved. Det hele er dit. Det er et drama. Men indtil du virkelig forstår. Jeg er ikke klar over min fejl og hvornår, indtil du opgiver din stolthed og arrogance. Jeg vil ikke lade dig gå herfra. Omar. Da han sagde dette, gik han derfra, og Noor Jahan blev der. Hun sad der og græd og slog sit hoved og tænkte, ikke engang han kunne være kommet i så store problemer, selvom Umars hjerte ville være hos Noor. Ja, kærlighedens følelser blev født til. En dag bragte han Noor Jahan i en død tilstand. Omars hjerte blev lagt her, siden den dag han havde gjort det. Men han havde forrådt sin far, kunne ikke gøre det, så Noor Jahan blev straffet og gå langt for at give. Jeg var klar, og der gik nogle dage, da Umar Day han kom til Noor Jahan, så Noor Jahan var meget ked af det, og hendes helbred var også dårligt. Hun var ikke okay. Der var mørke rande omkring hendes øjne. Der var mørke rande, og hendes ting var blevet bleg. Umar følte sig lidt flov efter at have set denne tilstand. Noor Jahan sagde, at jeg har forstået, at jeg er meget. Jeg tog fejl. Jeg yder ikke folk retfærdighed, og du havde en dårlig holdning til dem. Tilgiv mig, og bed din far om at tilgive mig. Tilgiv mig, det vil jeg ikke gøre igen. Hvis du vil, så hold mig i dette fængsel, eller tilbage. Send mig hjem. Det betyder ikke noget for mig mere. Det er lige meget. Bare fortæl min far, at jeg lever og har det godt, fordi jeg ved, at min far bliver sindssyg af at bekymre sig om mig. Noor Jahan vil give dette i en bedende tone. Da han sagde dette, begyndte Umar Bekhtiyar at se på ham. For i dette øjeblik i Noor Jahans øjne, hans sandheden var synlig. Det forstod Omar. Noor Jahan indså hendes fejl, og han skammer sig over sin gerning, så kun Umar han sagde, okay, du forbereder dig. Jeg bringer dig til dit hjem. Umar. Ikke før havde han sagt dette, før Noor Jahan sagde dette. Overrasket så på ham, mens Umar stod udenfor. Efter måneder begyndte Noor Jahan at vente på ham. Så åben himmel og frisk luft. Hun følte sig hjælpeløs. Hun begyndte at græde, og hun begyndte at takke Allah for, at han var i live og kan mærke disse ting igen. Omar bar hende lydløst væk på sin hest, fik ham til at sidde og bar ham lydløst hele vejen. Umar begyndte at gå hele vejen mod sit hus. Talte ikke, da de var uden for hans hus. Da jeg nåede frem, sagde Umar, at jeg har sat en stopper for din stolthed. Jeg straffede dig for at bryde den, men jeg vidste ikke, du var i mit hjerte. Du vil gøre så meget plads, at nu uden dig, hvis det ikke vil være muligt for mig at blive, som min Umar sagde, at jeg er nødt til at acceptere min kærlighed. Hesten bevægede sig frem, mens Noor Jahan. Hun stod der og kiggede i den retning. Hvor Omar var gået hen, var Omar en god og smuk. Og hvis Noor Jahan var en ung mand med et ædelt hjerte, hvis hun ikke havde været arrogant, så var hun måske blevet gammel nok. Jeg kunne føle dybe følelser for hende. Men nu, efter Omars bekendelse af kærlighed til Noor Jahan, noget havde ændret sig i mit hjerte for alder, hvornår da hun trådte ind i paladset, så alle hende og alle var overraskede over at finde ham i live, men jeg kunne ikke tro det, fordi den handlende havde Tadja selv begravet ham med sine egne hænder. Da han fik nyheden om Noor Jahans ankomst, fik han løb ud af sit værelse som en gal, og hans kone løb også efter ham, da Mian Pige så Noor Jah foran sig. Så uvidende faldt den handlende i udmattelse og græder.
Han krammede sin datter hårdt. Han begyndte at græde og sagde det, at mit barn er mit lys. Ja, du er tilbage. Det er meget godt for mig. Det er Noor meget glad for at høre fra Tajia Che, begyndte også at græde. Noor Che tørrede sine tårer. Han sagde, ja, Abbajan, dette er al din kærlighed. Dette er på grund af hvilket Noor Che opsummerede. Om hændelsen, der skete for mig, fortalte Tajia, men han fortalte om Umar. Jeg sagde ikke noget forkert, nu er der noget i hans hjerte. Der var udviklet dybe følelser for Omar, og han fortalte den handlende, at Umar havde jeg hjælp ham, og det lykkedes mig at finde ham. Tajia ville møde Umar, og han måtte gå til den ældre bror, jeg ville belønne og ære ham. Det er derfor, han sendte sin budbringer til Umar, troede, at Noor Jahan måske havde ringet til ham. Der er indgivet en klage over ham, og nu straffer den erhvervsdrivende ham, ønsker at give det, men når han når til Tajias hus, da han kom, krammede den handlende ham ufrivilligt. Jeg kyssede hendes pande og satte dyrebare diamanter på hendes pande. Noor Jahan gav ham juveler. Jeg fremsatte mit ønske og sagde, jeg er fra Umar. Jeg vil giftes, fordi alderen er beskyttet mig. Jeg vil have ham tilpas på mig, sådan her hele mit liv. Ingen har nogen indvendinger mod denne udtalelse fra Noor Jahan. Tajia kendte ikke engang Umar ved første øjekast, fordi Omars store formue var blevet sat på prøve. Det var tydeligt synligt på hans ansigt på grund af dette arrangerede Tajia deres ægteskab. Og i løbet af få dage blev de gift. De var begge meget glade for hinanden, og jeg håber, du begynder at leve et tilfreds liv. Du kan måske lide denne historie,